julefest på næste lørdag. Hvis man skal nå at tilmelde sig, så er sidste chance på... Det er på lørdag. Det er næste. Det er på lørdag. På femtende. Og der er sidste chance, hvis man vil med. Det er at gå ind på nettet senest tirsdag og tilmelde sig. Så ved man også, at det bliver godt vejr. Og jeg har hørt, at der er konkurrencer igen. Det er godt. Så det er ikke det, man kan bruge de. Det er i husholdningen, man kan bruge det. Det er nogle helt andre produkter. Mandalsko, jeg ved det. Jeg ved det godt. Der er mange, der har tilmeldt, men der kan godt være flere nu jo. Så det ikke, de har tallerkener til flere hundrede derovre. Det kan jeg sgu da ikke. Jeg har følt sådan. Ja, ja, ja. Det er det værste med det. Ja. Okay. Vi skal ind her og fucker. Okay. Så meget nærmest. Det er så Jeg tror, det bliver ikke mindre tid, at der står med rommer.
vi ses. Ja, det håber jeg. Jeg synes også, om tirsdagen var nok altså, ikke bedre, men jeg kunne godt mærke, at jeg skulle slappe af, hvis jeg ja, det er virkelig fint. Ja, ja. Jeg var ellers ude. Den røde, det er med puls. Det behøver jeg ikke. Det er billigt.
Hvad er det for en mærke? Ja, det ved jeg. Du kan prøve at gøre 500. Ja, også 500. Ja, uden puls. Ja, uden puls. Ja, næste år. Men det er meget sjovt. Det er ikke sådan en restlæret. Det er ikke tit, vi har den inde. Apropos cykel, vi skal kigge på højde.